Nu skal de strække ben på platformen uden arme og fødderne, og det kræver præcision og styrke. Gennem rundens på 173, 75 slag i sekundet. Lad os flytte det hen og se, hvordan det går. Simone Lille. Den mest vindende kvinde nogensinde ved Triple Cliff Diving. Får hun en ny sejr? Det kunne godt til sådan noget, men jeg kan ikke love noget som helst, før vi har set, hvad dommerne synes om det. De trækker af pointene, og det forstår jeg godt. Men det her, vi skal have noget hype for Rihanna Nifland. Her kommer det 3,7 sidder de, og 8,9 fra dommerne, og det sender altså Rihanna Nifland ind et sted, hvor hun er meget vant til at være på toppen af podiet med 361,55 point. Mine damer og herrer, Rihanna Nifland vinder af Red Bull Cliff Diving i København 2026 for damerne. I en kæmpe hånd. Det betyder altså, at vi får en anden plads til Simone Lille fra Canada og en tredje plads til Lisa Faulkner fra USA. Og vi får rig mulighed til at klappe ekstra meget af Rihanna Nifland og de andre fantastiske atleter, vi har set indtil videre, når de skal uddele deres pokaler. Men nu ser vi det altså her på skærmen. Her ser vi det. Ikke den første sejr til Simone, som hun har håbet på. 5 point bag Rihanna Nifland, som vinder den. Til gengæld en trøstepræmie. Den lille stjerne betyder, at hun har fået højst karakter på et spring, og derfor får hun 1 point ekstra til serien. Lisa Faulkner på en flot tredjeplads, og så har vi altså Ginny von Katwijk på en fantastisk fjerdeplads, tæt efterfulgt af Molly Carlson og Santia Benisi. Giv alle damerne til Red Bull Cliff Diving en kæmpe hånd. 7. plads til Kelly Annette, 8. plads til Stella Forsell, 9. plads til Paula Schilabert, Melly Carpenter på en 10. plads, Nelly Tukanuska på en 11. plads, og altså vores egen kæmpe helt, Annika Bornebusch med 203,7 point. Giv dem alle sammen en kæmpe hånd. De er superhelte hver og en. Og så skal vi faktisk kigge op igen. Der er lige en lille pause, inden at mændene skal springe. Sådan cirka 10 minutter. Men Melvin, du fandt jo en tilskuer for lidt tid siden, som du gerne ville tage med op på platformen. Men Gud ved, hvilken årsag. Hvor er I? Er I deroppe? Klar. Sådan der. Pølser går igennem. Er du med, min ven? Ja, jeg er med. Det er godt. Heroppe kan man jo også se nede i bådene. Hold da op. I hygger rigtig meget. Goddag. Tag op, ikke? Du følger bare med, så ikke? Er du stadig med? Ja, jeg er med. Godt. Du følger bare med stille og roligt. Det er jo heroppe fra, at de springer. Og lige nu så har vi jo selvfølgelig udstyr på, så der ikke sker os noget som helst. Men jeg kunne forestille mig, at når man står her, så kan du også kigge ned til dem på den her side og vinke lidt. Hej herovre. Og man kan kigge over på den anden side og sige hej herovre. Jeg får følelse af, at har den lige nu med. Jeg er meget smart. Min ben ryster lidt. Din ben ryster lidt. Vi kan gå længere ud her, og så kan vi kigge direkte ned til alle
der er i kajak. Hold op. Hej. Og nu bremser den også, så vi kan også læne os lidt forover. Er det ikke fedt, det her? Jo, det er bestemt. Du kan også vinke til alle over på en plads. Hej med jer derovre. Skal du se, de vinker? Ja. Det er altså heroppe, det foregår senere, Mads, og jeg vil sige, jeg har det faktisk bedre, end da vi var oppe og lave reklamer heroppe til den her dejlige dag, Signe. Det er jo ret fedt. Så udstyrer jeg op herfra. Det bliver ikke lige i dag. Men Mikkel, var det fedt? Det er mega fedt. Så lad os bare komme tilbage, så du kan få den af. Der er en telefon. Er der nogen, der mangler en telefon? Nej, der er det. Okay, så vender du bare om den. Velkommen til Nikita Fedotov. Nikita Fedotov, mine damer og herrer. Nikita vandt en tredjeplads for 4 år siden, sidst der var Red Bull Cliff Diving i København. 31 år gammel og 35 eventstart. Nikita fra Armenien, bor i Kina, gift med en ukrainer, en verdensmand. Han skal lave en triple baglæns salto med 3 skruer, triple med 4,7 i sværhed. Nikita Fedotov. Hvad siger du, Mads? Der er nogen, der bruger kort tid, der er nogen, der bruger lang tid på at tænke, før de kan komme afsted. Men det betaler sig altså til synligheden for Nikita at tænke over det. Nikita er en mand, der har lavet mange forskellige spring i sin karriere, og det her, det ved jeg, er en af hans yndlingsspring. Triple baglæns salto med 3 skruer. Rutine. Vi så ham længe op. Det må man sige. Nikita har arbejdet mange år i cirkus og er vant til at performe, når det gælder. Hver eneste bevægelse fuldstændig finskåret til at udføre lige præcis en enkelt opgave. Mine damer her, det er simpelthen ren magi, især fra Nikita Fedotov. Dommerne kigger på, hvor højt hopper springerne, hvor stejlt hopper springerne, hopper de meget bagud, eller hopper de lige opad. Og det her, det er altså et textbook baglæns afsæt. Langt over i det arbejde, som Nikita. Dommerne fra karaktererne fra dommerne 7,7 i alt gange ved Sverige giver altså 108,1 for dette spring til Nikita Fedotov. Og han slår 4,5 gange rundt. Og længe ned i vandet med fødderne. Det er stort set umuligt. Det er godt. Vi har selvfølgelig en mand til Carlos til at udføre den opgave. Værsgo, Carlos.
laver vi her, Mads? En håndstand baglæns 4,5 salto. Når det går så hurtigt, man snurrer så mange gange rundt, er det så fuldstændig vigtigt, at man sparker ud på præcis det korrekte tidspunkt, til at man kan lande løjet i vandet. Og det synes som om Carlos måske har mistegnet en lille smule ned i bunden. Der er en masse vand, der plasker bagud, hvilket typisk er et tegn på, at han lander overroteret. Det vil sige lidt mere end 4,5 salto. 4,6 måske, noget af den stil. Og plasker altså bagud, og det er altså ikke noget, dommerne kan lide at se på som rigtigt. Her ser vi på replay Carlos i hans afsæt lige til tiden over København. Et smukke billede, vi ser her. Et spark for den første halvanden salto og spotter hver eneste salto, så han er klar over, hvornår han skal sparke ud. Der sparker han ud og kigger vandet, men kommer altså lidt for langt over og plasker en masse bagud. Lad os se, hvad dommerne mener om det. Om de er enige med mit billede, eller de har en anden holdning. 5,4 i sværhed giver det en spring. 5 i alt fra dommerne rent ud. Ikke med Carlos lidt efter, det ved jeg. Og han kommer altså ikke op og ligger over Nikita, men nøjes med i forløb i anden plads med 301 point totalt. Lige om en hold, København, Carlos Gimeno. Her på det også ser vi hans kanadiske holdkammerater, der hopper og jubler over hans præstation. Debutant, hans første Red Bull Cliff Diving World Series konkurrence, og hvilken præstation. Det kan I godt gøre være stolt af, og glæde sig til næste gang, han bliver inviteret som wildcard til Red Bull Cliff Diving. Hvilken præstation. Han viser virkelig, at han er til blandt verdens bedste, men det er jo også det, når man er debutant. Alt er nyt, der er ikke noget forventningspres. De kan være farlige, som debutanter. Ja, præcis. Man skal ikke undervurdere dem. Og der er pres nok, når man står på 27 meters højde, og man skal ned i vandet. Så han skal nok føle sig presset deroppe, selvom det måske ikke er, fordi han kan regne med at vinde stoppet. Her ser vi et baglænsafsæt, nydelig stil fra Michael. Hvis man kan kigge godt efter, så kan man se et par ben, der ikke helt føles ad. Stopperne er skarpe, det kan de også mærke til det, og kommer til at trække en smule fra det. Men godt arbejde i den her kanadiske brani, og en nydelig afslutning med en lodretlanding. Og vi kan ikke bare sige, her kommer pointen ind, og 4,7 i sværhed får han 7,7 fra dommerne. Fantastisk resultat, til vi kan bare sige. De har med kæmpe hånd, han har gennemført sin første Red Bull Cliff Diving konkurrence i sin karriere. Michael Boissy. Det var altså også en foreløbig førsteplads, den kan han da glæde sig over. Kærlighed til hele verden, signalerer han. Alle sammen. Jonas, det er ægte livsleder. Mens alle de andre springere trænede og lå og sov i morges, var han med mig oppe på taget af Greve Svømmehal og trillede ned i dobbeltsalto med hans skrue fra 19 meters højde inde i Greve Svømmehal. Det tror jeg nok ikke på, men det var lige der følger på Instagram for at se lige præcis den kunst. Her må vi pulsmåler på, og vi må se, om pulsen stiger på ham, når han skal lave sin forlæns trippelsalto med 3 løb. Det laver her 3,5 skrue til 4,9 sværhed. Jonas Martinez. Jonas Martinez. Eller lige 23 år gammel. Min nemme er Jonas. 3 skruer, 1 hoftebøjning og så en barani i bunden. Det er en tryllekunst fra Jonas Martinez. En smule plads på bunden var ikke, hvad han kiggede efter. Men man har heller ikke så mange starter endnu. Han mangler en smule erfaring, vil man sige, og det er han i gang med at opbygge blandt andet til det stop. Jonas Martinez. Yngste mand i feltet repræsenterer vel også næste generation af mexikansk cliff-diving. Det må man sige. Jonathan, som skulle have med i dag, og Sergio er en ældre generation, men vi kan altså se, at der er forberedt til fremtiden. Jonathan er klar til at blive en giftig kanon. Mange øjne.
se i billedet her. Triple skrue. Her ser han altså ikke særlig meget. Han må stole på sit lundsans, han må stole på sin aerial awareness, at han ved, hvor han er, hvornår han skal lukke ind, hvornår han til skrue, hvornår han ikke skal lade være. Folk der roterer fuldstændig lige, og spotte vandet lige der, hvor det er vigtigt, man kan se det. Og rette sig helt op og lande forsvarligt i vandet. Vi nærmer Julian Martinez år af dommerne. 6,7. Det var fantastisk. Giver ham en kæmpe hånd. 328,8 point i alt. Det er jo i København 26. Olympsarbejdere, mine damer og herrer. Den tror jeg er tilpas med. En kæmpe succes. Det er ikke en smal sag at oplægge et spring på den måde, som man har gjort. Men han har altså lykkedes nu 2 konkurrencer i stregen med at sætte det her spring i lige præcis som man gerne vil have det. Som en torpedo i havnen. Mine damer og herrer, Olympsarbejdere. Fantastisk kropskontrol. Man sige, mand med de længste ben på hele serien. Han tager sig klappe den hele ind i hoftebøjning. Ikke nemt, men Alexia træner dag ud og dag for at komme ind. Vi ser ham lave tydligt over for farten og god til at nå alle 4 saltoer samt de 2 skruer, før han skal lave parading. Her ser vi de 2 skruer, som nu ligger i starten, hvorefter han hopper ind i sædet med platformen, hvor man kommer ud. Her får vi en ny vinkel. Det er udspringstillid. Her skal vi have skabe fart og kraft med armen og benene. Han slår med armen og trykker med benene og skabe en rotation mod platformens. Og rotation, det er en hoverboarding med de lange ben, som vi allerede har snakket om. Hopper raren ind, fine vand og placerer sig ned. En smule for at råde sig i green, men lad os se, om dommeren kunne se det. Det er det helt stærkt. 6,0, og dommerne så ikke måske helt Alexia åbne på, men en fantastisk præcision til 95,4 point til Alexia Prego, foreløbig 3. plads til Ukraine. Sikke en dag, Mads. Sikke en dag, vi har herude fra verdensklasse atleter. Fantastisk vejr, fantastisk stemning. Vi kan næsten ikke blive om mere. Det er jo næste dag i mit liv. En, der har vundet det her rigtig mange. En, der har vundet det her rigtig mange gange. Ham skal vi se lige om lidt. Men inden vi får ham helt ud på platformen, så lad os lige prøve at se et lille potpourri af, hvor mange... Den legendariske triple quad. Før Gary lavede det, troede man ikke, det kunne lade sig gøre, men han debuterede simpelthen det her spring i tidens morgen efterhånden, og har nu lavet det flere gange i Jasmine Cornflakes. Mine damer og herrer, et ekspert i det her spring, triple quad fra Gary Hunt. Gary Hunt, som vil have en indplads. Hvordan kan han gøre det igen og igen og igen? Denne mand har bygget sig med søn og hamrer sig selv ned i den bjælke, der er i København Town og forsvinder fuldstændig. En magisk mand, der ikke kan klap til mig noget. Erfaring, det kan man bare ikke købe. Gary Hunt viser endnu en gang, hvorfor han er en legende. I tilfælde af nogen, skulle være i tvivl om det. Manden, der har vundet flere Red Bull Cliff Rally World Series end nogen anden. Han har vundet 11, og han det bedste har vundet 1. Det er simpelthen givet over eller givet over Gary Hunt. Se det billede her. Et afsæt helt strakt som ben i luften. Hvorefter han klapper sig sammen i en hoftebøjning og kigger på vandet. En elegant parade med armene bag og rejser sig helt op. Sporløst.
5,2 giver den her legendariske triple quads. Og dommerne giver 7,9 for den udførelse af det specifikke spring, hvilket sætter ham på front 122 på det spring, 368,05 Jens. Gary Hunt, mine damer og herrer, manden som ikke behøver nogen introduktion. Giv ham en hånd.